Åh, proteinholdigt lunskød. Det lyder, som om du taler om min Erik. Åh, skatter, virkelig. Jeg mener, se på ham. Du kunne have fået hvem som helst i flokken, men du giftede dig med skravlet i kuldet. Åh, mor, lad ham nu være. Åh, jeg vil ønske, du vil give ham en chance. Jeg synes, han er vidunderlig. Åh, kom nu, skatter. Du kunne stile meget højere. Ej, kan du huske Maximus? Altså, han nedstammer fra en udsøgt familie. Han var virkelig konge af junglen. Mor, Maximus brugte mere tid på sit hår, end du gør. Og var der ikke noget med, at han spiste en dyrepasser? En detalje, skatter. Detalje. Og ved du hvad? Det viser i hvert fald, at han er en fyrig og frisk fyr, ikke? Jeg mener, se på den klump. Han er en doven, splejset, langhåret bums. Mor, du skal ikke tale sådan om ham bag hans ryg. Ah, okay. Hey! Hallo? Du er en doven, splejset, langhåret bums. Åh, det var lidt hårdt. Mor! Tja, du sagde jo, at jeg ikke må tale om ham bag hans ryg. Vegetar eller kødæder? Alle dyr i zoologisk have elsker deres mad. Nogen kan lide den i skåle. Nogen kan lide, den hænger i en snor. Nogen kan lide at pille den ud af næsen. Saltet. Slemme dreng. Tilbage i løvens område er Erik gået helt ned over svigermors kommentar. Jeg kommer aldrig til at kunne leve op til Maximus. Jeg mener, han var en stor bølle af en løve. Han spiste to dyrepasser. Jeg tror faktisk kun, det var én. Min svigermor synes jeg er helt håbløs. Hun kaldte mig langhåret bums. Hun sagde også doven. Tak. Ja, og splejset sagde hun også. Det er rigtigt, tak. Det kan godt være, jeg er splejset sammenlignet med Maximus, men ved du hvad, det kan jeg jo ikke gøre noget. Ja, det ved jeg nu ikke. Hvorfor spørger du ikke Jørgen? Han er virkelig bof. Gorillaen. Wow. Se lige den fyr. Skal du kysse mullerne, din lille bitte kissekat? Wow. Hvordan er han blevet så bof? Det er grøntsagerne. Han er vegetar. Glimmer det. Så er det afgjort. Jeg skal vise den gamle ramt skralde af en svigermor, at løven Erik kan være konge i junglen. Maximus kan kysse min behårede muller. Fra nu af er jeg nemlig vegetar. Jeg vælger. Mens Nick fortsætter med sine leveringer, bliver Eriks nye fundne vegetarstatus udført i praksis. Han er blevet hvad? Han er blevet vegetar, fordi du kaldte ham splejset. Han siger, han har fået ideen fra gorillaen. Fra gorillaen? Har du set den gorilla? Ja, han er buff. Det kan godt være, at han er buff, men han har overhovedet ingen lys i pæren. Når man taler om solen. Hvad er det for en forfærdelig lugt? Din aftensmad. Men hvor er kødet? Du er jo vegetar. Du ved vel godt, at det betyder ingen kød, ikke? Gør det. Jo. Jeg mener, jo da selvfølgelig. Det vidste jeg da godt. Namme. Nu er Erik endelig ved at være klar til at sætte tænderne i sit nye vegetarliv. Det der er pinligt. Det er ikke sådan et rigtigt rovdyr opfører sig. Mor, hold så op! Du skal ikke høre på hende, skattemand. Vis de gulerødder, hvem der bestemmer. Sni dig ind på dem. De skulle jo nødestikke af fra dig. Altså, mor! Skatter! Forresten, jeg har tænkt på noget. Hvorfor inviterer vi ikke Maximus over til middag? Jeg har hørt, at han stadig er meget glad for dig. Mor! Kom så, Erik. Du skal blive buff. Jeg skal vise hende svigermor. Giv mig styrke. Jeg fatter ikke, hvad du ser i ham, skatter. Han kan ikke engang gøre det af med en gulerod. Jo, jeg kan. Nej, jeg kan ikke. Det er slut. Jeg prøvede.